uanset hvilke mål du vil nå, så sørg for, at der er positive forventninger til målopfyldelse. Altså, sørg for, at din indsats kommer til at dreje sig om det, du gerne vil have mere af, snarere end det, du vil af med. Fordi det er simpelthen mere motiverende at sende håb på stedet, at flytte fokus et godt sted hen. Det vil sige, at du kan gå og glæde dig over, at du nærmer dig dit mål, frem for at du skal undvige. Det virker simpelthen bare ikke særlig hensigtsmæssigt. Så, hvis du vil sætte dig et mål i anledning af nytåret, så sørg for, at der er positive forventninger til målopfyldelse. Sørg for, at du gør op med dig selv, hvornår du går i gang, og lad det nu være med det samme. Og så skal du også kunne gøre op med dig selv, om du har nået dit mål. Det vil sige, at succesen skal være konkret, mærk og målbar.